Ikke David, det må det jo være. Så hvad arbejder Albert med? Albert han var før i kombination, og nu er han så stillet ind. Før, da han var British Airways, så var han kombination. Ja, den kører ikke i vandet. Kører det op på vejen. Og den store brede vej. Ja, der! Ja, der. Så drejer rundt. Det er fordi, jeg var aktiv i en strejk. Der er ikke lige nogen, der flyver. Nu flyver den. Hey. Kigge. De små Ja. Nu skal vi se den flyve. Kan I se flyveren, hva'? Ja, det er de også. Det var da derhen i stedet, vi bladede, ikke? Jo. Mor, kig efter brillerne. Middelhavet. Eller Atlanten. Jo. Middelhavet. Men Hvor var det? det var næsten. Ja, nej, jeg ved. Du må dytte af hos. Ej, det tror jeg ikke. Jeg ved, det er en flyver. Se, nu flyver den. Ja. Så hvis du skal ind og arbejde. Hold da kæft. Det var også pose undskyld. Jeg skal på hovedet, eller? Se det også, fordi du kan se. Nej, det er ikke rigtigt. Den flyver, du har måske bossen. Ej, det er rigtigt. Ej, Der er nogen, der bad swimmingpool. nej! Nej, det er Ja, hoppegård. Wow! Se det! Nej, det er plastik. Se, nu begynder den. Så du starter flyveren. Skal vi se det? De lærer. Nu skal jeg gerne tage en køre. Så er der ikke en coach. Nej. Det skal være meget mere. Som italiener. Det er faktisk ind omkring midten, der omkring varme. Du er ligesom italiener. Ja, det er så. Wow! Nu går det op. Nok derfor, jeg skal vende og op. Ellers er der ikke nok. Ja, sådan er det. Ja, det gør vi. Nu tager den afsted. Hvor ser det bare lille ud. Ja, det ligner, man ikke kan tage det. Nå, en is. Vil du have en is? Det tror jeg godt, vi kan få nu, ja. Du må spørge Erik og Signe, ikke? Far og mor. Nå, ja. Eller